Nej. Og jeg kommer fra HK, og jeg har noget vigtigt at sige. Ja. Ja, fordi det er sådan, at alle medarbejdere på danske arbejdspladser, de var her i september, kunne nominere en kollega til Danmarks bedste kollega. Ja. Og det er der cirka 1760 gode kolleger, der har. Og det har selvfølgelig spredt masser af god kollega karma. Og du er en af dem, Mike. Jamen dog. Ja. Og derfor er jeg kommet her i dag, fordi jeg gerne vil sige dig tak. Mm-hmm. Fordi du har nomineret Annette. Det har jeg. Til Danmarks bedste kollega. Ja. Ja, det har jeg. Ja. I HK der vil vi gerne hylde alle de gode kolleger, der findes. Fordi netop gode kolleger har stor betydning for, hvordan vi trives på job. Ja. Og lige præcis det med at være gode kolleger er noget, vi både kan og skal bidrage til på arbejdspladsen. Fordi det simpelthen giver god energi til os alle sammen. Det er klart, at løn og ledelse og andre forhold, det har også stor betydning. Men lige netop de gode kolleger er den enkelte faktor, der har størst betydning, viser vores undersøgelser. Så stor tak til dig, Marken. Og i den forbindelse, så vil jeg gerne overrække dig det her bæregavekort. Jamen dog. 500 kroner. Så kan du se, om du vil give formiddags eller efter. Ja, det kunne godt være. Tak. Værsgo. Tak skal du have. Ej, hvor fint. Jamen, den vil jeg da dele. Tak. Mange tak. Hold op. Men det var Michael, det. Så vil jeg også bare lige sige tak, fordi du har nomineret mig. Og så kunne det jo lige så godt have været mig, der havde nomineret dig. I know. Ja. Det var bare, hvem der kom først, ikke også? Ja.